det har været, at vi alle sammen har vi har alle sammen været en del af det her. Alle, hvis man bladrer avisen igennem, står alles navne på det, og alle er en del af det. Og det er rigtig fedt, at vi alle sammen har været med til det og samarbejdet omkring det her. Så ideen bag vores avis, det var egentlig, at vi startede med at have alle vores artikler, og så havde vi den her Mars One, som vi gerne ville have som forsideartikel, hvor der hørte lidt meget sådan, vi ville godt have noget lidt orange med som Mars og sådan noget, og så begyndte det egentlig bare, så begyndte vi at tænke, at det skulle være vores gennemgående farve, og så fik vi den op i vores titel, som vi også gerne ville have spillet sammen med noget af det her spor, og vi lavede lidt en vej, så det hele skulle passe lidt sammen. Så det var ideen bag vores forside, og så egentlig bare at layout vores avis, så den kom til at se rigtig professionel ud og se rigtig flot ud. Det vi vil bruge vores penge på, altså dem vi har vundet, det vil være at komme på en lejrtur, fordi at på vores skole så blev det så sparet væk. Vi har snakket om, at vi rigtig gerne vil til Italien, men så hvis der ikke er penge til det, så tager vi til Silkeborg. Det er helt klart det hårdeste ved avisen, det var, at man hele tiden skulle gøre sit bedste, og der var rigtig meget pres på, at man skulle blive færdig hele tiden. Ja, så var det også det der med, når man skrev en artikel, så skulle den hele tiden rettes igennem, indtil den var perfekt. Noget af det allerhårdeste, jeg også synes, var, at det var at finde kilder, man kunne bruge, og så også bare, at det var rigtig grænseoverskridende, når man skulle ringe til dem, så man overhovedet ikke vidste, at man kunne bruge dem. Og så også bare, når man skulle finde en kilde, så var det også, at den skulle være relevant, og om du overhovedet stadig levede, og alt muligt forskelligt. Det sværeste ved det her, det var nok den proces, hvor det hele skulle rettes igennem, og det hele skulle snævres ind til avisen. Og altså, det var selvfølgelig også rigtig kompliceret at skrive artiklerne, men det sværeste var nok det der med, at man skulle have kodet det ned, og der skulle sættes kommaer, der skulle tegnsætning, og bare sådan få det hele til at gå op i en højere enhed. Men altså, det fik vores layouter og taklet rigtig fint, og det kom der selvfølgelig også en rigtig god avis ud af. Altså det hårdeste ved at layoute avisen, det var nok at få det hele til ligesom at passe sammen, når vi skulle sætte tekst og billeder sammen, for der kunne godt være små ting at skifte det ind over, eller så var der for meget plads. Så det skulle vi ligesom lige have styr på. Og så bare i det hele taget at få alt i hele avisen til at passe sammen, og få alle artiklerne ind, for nogen kunne jo ikke være der, så var vi nødt til at tage dem ud. Så det er nok det sværeste ved det. Jeg kan godt lide ved den her proces, at vi har haft et specielt samarbejde. Og jeg kan rigtig godt lide, at vi har haft det sjovt, mens vi stadig har været koncentreret og fået udarbejdet en god avis. Det bedste for mig det har været, at jeg har interviewet Andreas Mogensen på Skype og bare været ude og snakke med de forskellige mennesker. Jeg synes det bedste har været, det er samarbejdet, at vi ligesom kunne være sammen i grupperne hele tiden, og også måtte tage ud til kilder, vi havde lyst til at tage ud til. Vi har skrevet artiklen Udtryk, aftryk og iværksætteri. Hvor vi har interviewet Kasper Basse, som er stifteren af John D. Juice. Ja, og lidt hvad vi tænkte på i den her artikel, det var, at vi gerne ville skrive noget om, hvilke sådan, spor eller hvilke præg man selv kan sætte på verden med det, man ligesom iværksætter, når man er en iværksætter. Og så tænkte vi lidt, vi vil gerne skrive om John D. Juice. For John D. Juice, det er sådan meget Danmark. Ja, meget dansk, sådan café-agtig, men den er alligevel også blevet bredt ud i verden, så det tænkte vi ville være meget fedt. Og så fik vi fat på stifteren, og så tog vi til København og interviewede. Tog nogle billeder og sådan noget, og så var det egentlig, så gik det ret godt med vores artikel, så... Vi er meget tilfredse med vores artikel, for vi synes, den er blevet god, og vi er ligesom kommet meget godt rundt om det med iværksætteri, synes vi selv. Ja, og vi synes, det var meget fedt at lave et erhvervsportræt og få sådan lidt en kendt person, eller hvad man siger med i den, så vi er ret godt tilfredse. Ja, for mig er det jo helt vildt fantastisk, hver gang nogen i Allerød gør en stor forskel. Fordi det hjælper til at brande Allerød, og jo mere vi brander Allerød, jo bedre bliver der at bo her, jo mere udvikling. Så jeg er rigtig, rigtig glad og meget stolt over det resultat.